seas. The crowds apart as we come through. The hangers on come around to move. Come around to move. Hvem var det, der sagde kuku? Hvad er det for mærkelige lyde? Hvad er det for nogle frække lyde, der er? Hvad? Der var du jo! Og der var du! Ej! Hvor er Claus henne? Hvad? Nå, du kan se ham! Er han dernede? Er han der? Nej, der sidder... Jeg tror, det er et vildt dyr, der sidder derhenne. Er det det? Åh! Åh nej! Skynd dig løb! Åh nej, han kommer!